Jeg hedder Joachim, jeg er daglig leder her i Fixelancen, og Fixelancen er et stofindtagelsesrum, der er drevet af Københavns Kommune. Og et stofindtagelsesrum er et sted, hvor mennesker, der har et længerevarende forbrug af hårde stoffer, kan komme og tage deres stof i ro og fred, og de får udleveret de her remedier, de skal bruge, når de indtager deres stof. Og det er kanyler og sprøjter og desinficerende midler. Ja. Hvorfor er Fixelancen opstået? Fixelancen er opstået, fordi der her på Vesterbro har været en åben stofscene i årtier, og det har givet store gener for naboer og lokalmiljøet, og for de mennesker, som bruger stoffer, har haft behov for at gå ind et sted og tage deres stoffer, fordi det er oftest, eller det kan være med dødelig udgang at tage stoffer på egen hånd. Hvad er din holdning til Fixelancen? Jeg synes, det er en god ting, at man holder det et sted kontrolleret, og så der ikke render kanyler rundt i hver gadehjørne. Så ved vi det mindste, hvor de tager hen. Så ved vi, hvor de bliver observeret henne. Min holdning til Fixelancen er, at det er et godt initiativ, som hjælper nogle udsatte mennesker på Vesterbro. Der er nogle etiske overvejelser i forbindelse med, men jeg må sige, jeg synes ikke, at Fixelancen overhovedet kan sammenlignes med for eksempel frigørelse af stoffer. Synes du, der er nogle etiske regler forbundet med det i forhold til samfundet, ligesom understøtter de her misbrugers misbrug? Ja, det første tanke, jeg jo egentlig havde om det var, nu er det som om, man lige støtter det og gør det. Men nu synes jeg alligevel, at man byder dem nogle ordentlige forhold, og så er det jo op til hver enkelt menneske har lyst til at gøre med sit liv, ikke? Ja, og det er rene forhold, i stedet for at de ligger rundt i baggård også, for når man tænker på, at der er børn i området. Der er jo rigtig mange børn i området, ikke? Jeg er 100% støtter på, at de skal køres, og det er en god koncept, og jeg siger det dagligt, at de hjælper, at de samler på samme sted, for jeg var også på et område, før de havde den projekt, og jeg kunne se, hvor galt det var. Og jeg boede faktisk her på Victoriagade for næsten 18 år siden, og dengang var der ikke noget system over det, og det var bare på opgangene og ude på gaderne over det hele. Nu er det i hvert fald samlet på et sted, så jeg har ikke nogen negativ mening om det som helst. Jeg er sygeplejerske, jeg hedder Ulla, og jeg arbejder i Fixelancen. Jeg er sådan forholdsvis ny. Jamen, en typisk hverdag er jo, at vi sidder klar til at modtage de brugere, der vil bruge den facilitet, at de vil ind og fixe under, ordnede forhold. De kommer væk fra gaden, og de får noget rent grej. Og så er der jo meget stor forskel på, hvor meget de bruger, og sygeplejersker, der arbejder. Nogle vil gerne sidde og klare deres ting selv, og andre har brug for noget pædagogisk sundhedsfaglig vejledning. Så der er egentlig stor variation i, som det kræver lidt situationsfornemmelse at finde ud af, hvad den enkelte egentlig har brug for. Jeg vil godt spørge dig, hvad din holdning er til Fixelancen som bruger. Som bruger når man er narkoman, så er det positiv idé. Og når man er ikke narkoman, det er ikke rigtigt. Det kigger vores liv lidt anderledes. Det er god idé, de har gjort. Men jeg håber i fremtiden, det bliver stor idé, det er lidt. Længe fra børn og society. Ja, en gang imellem mange mennesker, så man har nødt til at bruge gaden, ja. Hvordan har du det som bruger, når du hører historier om børn, der har stukket sig på nåle og andre mennesker? Det er rigtigt, det er forfærdeligt, men vi kan ikke kontrollere vores liv. Jeg mener, narkotika, det er stærkt, mennesker, de er døde af. Nogle gange man får hjertestop. Den nål, du sidder med nu, hvad er der i den nål? Der er kokain her. Ja. 1,5 kok. Og hvad gør det ved dig? Ja, det gør mig på grund af afhængighed.
give rush, de give flashback. Jeg kan ikke kontrollere mig selv, så sjælen går ud af kroppen, så man falder ned. Ja. Som daglig leder, har du nogensinde oplevet nogle negative oplevelser herude ved Fixelancen? Jeg har ikke rigtig oplevet nogle negative oplevelser, men jeg tror også, jeg betragter det der med det negative på en lidt anden måde. Eller sådan. Jeg tror, mange mennesker de vil blive lidt foruroliget over at være her sådan til hverdag i forhold til den adfærd, der finder sted. Der er rigtig mange trusler, og alle går rundt med kniv eller en skruetrækker eller lignende. Men mange af dem, de er ret højt råbende, men det er ofte fordi, de egentlig er påvirket af stoffer, og, eller har en psykisk lidelse, psykotisk eller lignende. Er der nogensinde sket nogle negative oplevelser mod staben i Fixelancen? Enten brugere eller folk, der er uenige med det, I gør herude? Det hænder, personalet bliver udsat for trusler, og der er også nogen, der bliver spyttet på og slået på. Og vi har ikke rigtig oplevet sådan en knivstik endnu og lignende. Du siger endnu, er det noget, kunne det være noget, der kunne komme til at ske? Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg. Det kommer nok til at ske. You have just injected the needle in your throat? Yes. With you when we talk before, when we talk now. Because I meet people free from the stuff, body and soul. How do you feel? I feel down on the earth. Yes. You're not high and flying, you're just calm? No, because you are an angel with you. When you don't use, the positive angel come to you, like you and everybody. Yeah. Like somebody smoke cigarette or somebody no smoke cigarette. No smoke cigarette, he don't take the fire. He more positive in his soul. But you? Me, I am mixed, but I am fight myself. Yeah. To make my ego to believe in God. Jesus and Maria, of Jesus of Nazareth, or Virgin Maria. Virgin Maria, when she before when she is a really good woman in life, she prayed to the God.